selvom de demografiske ændringer de er under stor udvikling, kan man have sagt, så sammenlignet med andre lande, så ligger Danmark faktisk ret godt i forhold til den procentdel af ældre, der er i befolkningen. Så ældrebyrden kan faktisk siges ikke at være et lige så stort problem, som det bliver gjort til. Derudover kan man også sige, at eftersom der kommer flere ældre, så er der også nogen, der skal forsørge de her ældre her. Så det vil sige, at vi får skabt flere arbejdspladser, og vi kan derved mindske en eventuel ledighed i fremtiden. Men det skal stadig arbejdes rigtig hårdt for, at det kan blive forsørget. Så selvom de ældre de holder sig bedre og ikke skal lige så meget til læge som før, så kommer der stadig flere og flere af dem, så i sidste ende så løber det nok op med, hvor meget det vil koste i alt, selvom de holder sig bedre og bedre, og ikke skal bruge lige så mange penge på plejerne som før i tiden. Så er der også det helt grundlæggende med, at færre de skal danne finansieringsgrundlag for flere. Det er jo et problem, hvis en mindre del af befolkningen skal betale til flertal, og det sætter jo de arbejder. Og det sætter jo de universelle ydelser, som vi ligesom har været så stolte af, under et væsentligt pres, fordi hvordan skal det hele kunne løbe rundt i fremtiden. Så kan det også give manglende incitament til at arbejde, skal også have uddannelse for unge, da de skal ligesom forsørge flere ældre og færre penge, der ligesom går på dem selv. Så kan man tænke, hvorfor skal jeg arbejde så hårdt for andre? Og så, men på den anden side kan man så også sige, at den generation, som vi kalder for ældrebyrden i dag, de har jo også engang været unge. Så det vil sige, at de har jo egentlig bidraget til deres del af samfundet. Det er jo det samfund, som vi lever godt af i dag. Så kan vi sige, at kan vi tillade os at straffe dem, der de egentlig har givet deres del. Ja. Vores konklusion det er, at vi kan ikke komme ud om de demografiske ændringer, og det vil give nogle store udfordringer. Og vi mener overvejende, at de her udfordringer det er negativt, at jamen, som sagt så mange gange før, der er ligesom færre til at forsørge flere, og det vil give nogle økonomiske udfordringer for den danske velfærdsstat, fordi hvordan skal det hele økonomisk kunne hænge sammen i fremtiden, når vi nu ligesom har vendt os til den standard, som vi har i dag. Om man skal tænke nye løsninger, fordi vi snakkede om her til sidst, om det egentlig er ældrebyrden, som er problemet, eller om det er de unge, som man skal ændre. Problemet er, altså skal man bare få de unge til at føde flere børn, kommer man så derved ældrebyrden i møde i fremtiden. Og som vi sagde tidligere, så vil det også vi vil også blive en ældrebyrde engang, fordi vores børn også får færre børn. Så skal man gøre det mere gunstigt for unge at få flere børn, og derved imødegå ældrebyrden i fremtiden. Woo!